Hej Peter. Jeg kan se, at røntgenbilledet af Niels Jeppesens thorax er klar. Hej Søren. Ja, efter min vurdering, så er der noget at se. Så jeg tænkte, at jeg ville informere dig med det samme. Jeg bliver lige nødt til at finde et sted, hvor jeg kan se det i stort format. Vent lige et øjeblik. Okay, jeg hænger på. Så Peter, så er jeg her igen. Jeg forstørrer lige røntgenbilledet. Okay. På henvisningen står mistanke om lungebetændelse, og den er rigtig nok på højre side. Men jeg har også fundet et større rundinfiltrat. Jeg markerer lige, hvor det er, jeg ser det. Sådan. Jeg vil foreslå, at I udreder patienten på mistanke om lungekræft. Så hvis I henviser Niels Jeppesen til CT-scanning, kommer vi det hurtigt nærmere. Det vil vi godt lave, når vi har set det her røntgenbillede. Okay. Jeg haster videre. Du skal have tak for din hurtige kommentar. Det var så lidt. Vi tager os ved senere. Læge Søren Hansen til læge Tove Bramdrupgaard vedrørende patient Niels Jeppesen 11-22-33/1334. Vil du iværksætte en udredning af patienten baseret på mistanke om lungekræft og sende henvisning om CT-scanning? Patienten har dags dato fået taget røntgen af thorax på mistanke om lungebetændelse. Vagthavende læge på røntgenafdelingen Peter Iversen konstaterer, at der er lungebetændelse i højre lunge, men har derudover fundet et større rundinfiltrat, som jeg markerer på billedet. Han foreslår udredningen på mistanke om lungekræft og sender henvisning til CT-scanning. Jeg er enig med Peter Iversen. Jeg regner med, at du iværksætter udredningen, hvis jeg ikke hører nærmere fra dig.